Velkommen i Horisonten, den mest fantastiske liebhaverlejlighed, der nogensinde er udbudt til salg. Du har mulighed for at gå hele vejen rundt om din lejlighed og hele vejen rundt om tagterrassen. Der er investeret mere end 1 million kroner i lyssystemet, som er lavet af et lysdesignfirma. Så her kan man blandt andet opleve den lækreste lyssætning på facaden og et hav af lamper rundt omkring. En af luksusoplevelserne i denne lejlighed er det helt perfekte grillrum, hvor du både har køleskab, pizzaovn, kødmodningsskab, grill og meget, meget mere. I orangeriet er integreret pejse, tv og køkken, og her er en fantastisk og helt fortryllende atmosfære og imponerende god plads til gæster. Her kan du være året rundt. I denne liebhaverlejlighed får du alt skov, fjord og by og en formidabel udsigt. Køkkenafdelingen i lejligheden er helt unik. Her er masser af eksklusive løsninger, vinkøleskabe, indbygget espressomaskine og emhætte i bordet. Her kan du stå og lave mad og nyde udsigten ud over området. Stuen er utrolig hyggelig, og her findes en elektronisk styret biopejs med app-funktion og 6 flammetrin, selvfølgelig fra DecoFlame. I lejligheden er et hyggeligt vinrum, der er udstyret med 2 vinkølere, et imponerende vinkøleskab. Fra soveværelset vågner du op til den mest fantastiske udsigt og solopgangen. I lejligheden er egen forældreafdeling med et stort soveværelse, walk-in closet og eget badeværelse med badekar, hvorfra du kan nyde udsigten ud over Nørresundby. Køkkenafdelingen er helt unik. Her er masser af eksklusive løsninger. Det her, det er en rigtig penthouse-lejlighed. Her i ejendommen er der selvfølgelig elevator, som fører dig op til 21. sal på en meget beklem og hurtig måde. Som noget helt unikt har du til denne lejlighed 4 P-pladser i carporte, hvortil der også er skuer.